Hej, og velkommen til KBS. Vi laver en Minecraft Let's Play. Lad os gå i gang. Det var pudsigt. Ej, vi går den her vej, der er Darkwood. Ja, helt til Darkwood. Altid få fat på det sorte. Altid dark. Ja. Hvorfor ikke? Puk? Hvad? Puk? Hvad? Puk? Hvad? Hold din kæft. Fuck, det lagger meget det her. Hvad? Jeg uploader ned, man. Bare cancel det upload den nat. Det gider jeg sgu da ikke. Går den foran mig? Fuck, det er min kyllinger! Svinste der. Er det din kællinger? Ej, det mener du ikke det der. Det er min bitch, får man blomster, det her. Kan I hjælpe mig noget, Kasper? Ja, prøv at fælde træer. Yay! Ikke det træ her. Hvor fanden er jeg blevet af? Jeg kan se Puk. Jeg skal lige finde Kasper. Jeg fik altid et race minimap på I'm fucked. Ja, samme her. Og vi må klare os uden minimap, boys. Vi må bare uelske koordinaten ned, du. Ja, det skal fandme ikke være dejligt skubbet ned. Er der PvP klar? Nej, jeg har kastet taget af. Kasper, I ud af Så det. er det godt, at hun vil dræbe mig. Jeg slog dig ikke en gang mere til. Du skal ikke røre den, Kasper. Kasper! Kasper, der er ikke den der film plugin på. Nej, der er Bucket Server Der findes er ikke slet til. ikke nogen plugins på. Cool. Bucket findes ikke til en herovre. Men jeg har sagt, det bliver shuttet down af Mojang. Prøv at høre, Kasper. Rip bucket. Kommer sikkert aldrig igen. Fedt bucket. Så det her, det er sådan, alle serverne, de kommer til at se ud fremover. Yay, vanilla. Også jeg lige Reefers. Der er ingen plugins. Jeg håber nok, de skal lave et. Jeg håber, de laver et eller andet. Hey, Altså, prøv at kontakte med mig. Lukas. Hvad? Lukas. Hvad? Lukas. Hvad? Lukas. Hvad? Lukas. Hvad? Grøn vater. Der får jeg hen. Lukas. Hvad? Det er dejligt. Det begynder at være deprimerende. Så kan jeg få et svært så slagter Simpelthen, jeg jeg kan holde længst. så halal slagter jeg. Bare en løs hvad? Han er helt glad for det. Hvad er der? Jeg er meget spændt. Hvad er der? Kom nu, please. Jeg dræber dig. Det er ligesom Silde. Hvorfor? Ej. Det var bare... Hvor vater med jeg fucking recharge? Jeg skal bruge noget sten. Ja, det skal jeg også gå med dig. Kan jeg få noget sten på? Nej. Hvorfor har jeg fået kobbelsten? Ja, når prøver du går ned foran det, jeg har håbet. Anti-site. Er det ikke noget af det der nye der? Nu kan jeg, Pis. Jeg lever på mig, Lukas. Vi stod så samme træ. Jeg stod bare overfra. kan jeg Der var få der et kom. stykke sten? Stop. Et enkelt stykke sten. Hold, jeg har ikke noget sten, for Lukas har lyst til at tage det hele. Nej. Og det har du også, for du går hele tiden fucking ind foran mig, så jeg kan ikke hugge noget. Guys, vi skal ikke Tak. hoppe herned. Så Okay, jeg går væk nu. vi sidder stok, hvis I hopper herned. Det er det bare. Hvorfor har jeg på fornemmelsen? Er jeg den eneste, der synes, at Lukas faktisk prøver at sige til, at vi skal hoppe ned til ham? Selv om det så. Lukas, så var det, jeg lavede i den første episode. Okay, det er den æder tekstoprik. Jeg tror, jeg fik gjort det 2 gange indtil videre. Hold da kæft, det er Granite. Det var dog en anden serie. Får man se noget, det er Granite? Nej. Det er byggematerialer. Okay, jeg har landet slagtet Julemanden. den for. Hold halvdels. Lad mig Så gå. du har været lade til jul. Hold halvdels sagt, jeg var to one hit. Hallo. Puk, har du hørt, hvad vi vil lave til jul? Nej. Puks Puks julekalender. julekalender. Ja, Puks julekalender. Der er ikke noget valg. Min julekalender simpelthen. Ja. Au. Skal ikke gøre, hvem står. Au. Gutter, jeg har fået lammekød. Jeg har hele 15 stykker. Lammekød. Ja. Ja, vi spiller 1-8 for det. Eller skulle jeg kalde det for raw mutton.
Vent, der er kaniner nu, ikke? Ja. Pis. Gutter. Hjælp. Jeg har venner. Hvad fuck er det her divorit? Det var Kasper! depressionsblokke. Kasper. Bag dig. Hjælp. Kasper. Jeg har venner. Der. Troels. Hvad fuck er det her Det er skrån. andestier? Dekorationsblokker. Er det også? Kasper. Ja, de er jo rigtig andet sejt, og så er der også en mere. Puk. Det ser sgu da ret fedt ud egentlig. Og så, Jeg ved godt, det her er lamt. Vi lige begyndt. that's junk. Det er sgu da ret fedt det her egentlig. Hvad? Du har ikke set det, når du er blevet lavet om endnu, altså. De her blocks. Jo, jeg har Det- set det. Jeg der er har lige mange. fået til plain blocks. Nå. Og den der æderkop der, hvorfor elsker de alle sådan mig? Kan de ikke bare gå ind til Kasper igen? Kasper, hvor skal vi bo henne? Lige her. Jeg tror, at Ja. Kasper skal være shotcaller, når det gælder sådan noget. Jo, han finder ud af, at han skal bo på 200 gange. Altså, Hallo, det er Her. et godt sted, jeg har fundet. Vi skal bo lige her. eller er det her, vi skal bo? Nå. det her, det er godt. Okay. Kylling. Halal slagtet. Hold, du har sagt dem ikke. Jo, one-shottede den. Nej, du gjorde, for jeg stod og slog på den før. Puk, kyllingen bliver one-shottet med et stensvær. Den der halal. Der var en zombie, der gik Det der. lige forbi dig. Den er slagtet. Forbi mig, så går den efter dig. Jeg kan ikke hjælpe dig lige nu. Er jeg den eneste, der synes, at hvad hedder nu, Sif ligner kaffebønner? Men skal det være sådan en let's play, eller skal det bare være highlights? Let's play. Let's play. Så på, der er ikke plads til fejl. Kasper. Altså, Født er en fejl. Hold din kæft. You shall not pass. Au, Lukas er en zombie. You shall not pass. You shall... Det gjorde jeg med vilje. Det er fordi, den er aggressiv på Kasper. For satan. Og se, hvis man fik stød af sin mus, hver gang man blev ramt af et eller andet. For så jeg lige kort beauty. Det er en stødende oplevelse. Haha. Skriv mig. Nej. Please. Please. Kasper. Kom, ud og finde en masse træ. Det skal jeg bruge. Kasper. Jeg har et halvt hjerte. Hvad har jeg gjort af working bench? Kasper. Spillet aggressivt på mig. Ah. Cuterne. Kasper, din fuck. Meget, Rigtig meget bedre det der. Hvorhen var det nu, vi var? This type. Godt, jeg har så god hukommelse Kan man ikke bare gøre sådan her? Ja, du kommer med. What? Jeg skal op efter mine ting! Jeg skal op Giv efter mig mine min ting! kylling tilbage, Kasper. I ved vel godt alt det kød, jeg havde på mig. Så skynd dig. Kasper, Så faldt du nu min skelettet kylling på? forsvandt, Præcis, sådan. men skelettet forsvandt. Nej, men Au! Au! Vi skal bare download. Au! Ligesom Hvad var det nu, jeg kom herned fra? du kommer herned for at tage mine ting, tror jeg. Nej, jeg skulle lave harper. Jeg slagtede dem. Er I glade for mig nu? Vil I være mine venner nu? Jeg har ikke muslim, så er det de, der vil slagte dem. Det er ikke muslim. Kasper, har du også den der Puk texture på lige nu? Hvad? Det er den der Puk viste os. Nej. Fordi det her ligner kaffebønner. Det er nu ikke god nok til Kasper. Hus. Nej, jeg har heller ikke bygget det. Slagtes! Jeg fucking halal slagter jer! Også der er mindst det store hoved. Oh. Oh! Okay. Kasper, jeg har fået en bue! Kasper! Jeg har en bue! Du kan spise det. Nom. Ikke hver gang. Det kunne jeg ikke. Ja. Nej, fordi du bliver ikke syg, eller du bliver mere sulten. Eller? Hvem er det, du snakker med? Victor. Nå, ham. Kender vi Victor? Hvad? Kender vi Victor? Ja. Victor er min Du får bedste stadig ikke, den bliver stadig fyldt op der, når du mister det også hurtigere. Jeg Der er noget, Kasper, nej vent.
Kasper bare stå helt stille. Hvad er det, I laver? Altså, der er sådan 2 piber, der kan gå Hvis ned du mod luft, så Kasper. grøn kommer til at bygge det. Ikke få dem til at springe. Jo, hvad? Jeg bygger hus. Kan du gå ud og finde nogle træer til mig? Slaver. Se, der er træer her. Jeg har fundet træer. Jeg kan gå ud og fælde. Var det ikke lige 2, der spawnede på? Det logik her, der er ikke noget ved det. For de har ikke set mig den år. Jeg har set Lukas. Er der nogen, der har en furnace? Er det mig, der har set? Det er det. Grøn furnace herovre. Okay, slækker lidt andet. Hvad var det der kæmpe store åbning? Grøn furnace herovre. Kan man så bum? Det er det, fordi jeg har så meget kød her. Jeg tror jeg, Den kæmpe, den store, den bum. Kan jeg få noget sten, Lukas? Den kæmpe store bum. Hvad vil du have sten for? Hallo, der er hekse herovre. Ikke så fad, at Lukas mor her. Ej, det er masse mor, jeg hedder Grøn. Lukas er jo stadig alene hjemme. Nej. Skal jeg sige, de har forladt dig. Hallo, hvor er min slave hen? Grøn. Flækker der! Hallo, Ja. grøn. Ja, ja. Jeg skal bruge træ. Jeg skal bruge mad. Kasper, her er du nogle fjer, du elsker jo fjer. Hvis du giver... Okay, så får du noget mad. Yay! Ikke fordi jeg selv er ved at lave noget over furnace'en. Puk, tog træet. Puk! Hvad? Tog træet. Jeg har noget træ. Træ. Lammekød. Jeg har noget træ. Hvor jeg har 4 forskellige slags træ. Sort træ. Spruce log. Kasper, Nå, den her. Kasper, jeg er den eneste, der synes, det her lammekød er ligner en steak. You had one job. Hvad? Jeg er den eneste, der synes, det her lammekød ligner en steak. Det gør det. Og det ved jeg ikke, jeg har 6 pack på. Du har ekstra plads. Texture. Ja, det var det, jeg hørte, Lukas. Hvad siger du? har du skin? The shot of texture pack. Det her kunne godt ligne 6 Hva? Er der andre her, der er specs på? Er der andre sådan en endermand, der løber fucking hurtigt? Jo, jeg så noget. Og den på vej hen mod mig. Kom, du ved. Jeg kunne også se den komme. Vi hører, hvorfor du slår mig ihjel. Det er faktisk lidt over med de der racistiske jokes. Vi det er fordi- kunne have advaret om den der creeper. Vi så den. Jeg havde ikke set det. Vi så den alle sammen. Det står bare og kigger på dig. Ja. Og så kom der Enderman bagefter. Jeg så den faktisk ikke. Auto KBS. Jeg står på gået 3 til Kasper. Så Puk han kan finde ud af at være min slave. Hvorfor kan I ikke det? Fordi jeg sidder og laver med Larsof. Jeg får lederen til at have en ting til mig. Hallo? Vent lige. Jeg tror, jeg... Hvor meget med luksus er der? Hallo, hvem har taget al jernet? Og lige har den på Hallo igen. Kasper, jeg skal lige Så have tror jeg min jernøkse. noget. Kasper, jeg skal lige have det. Jeg skal lige have det, du har tilbage. Gutter, jeg er faret vild. Grøn for helvede. Prøv at Jeg holde. er faret vild. Og vil du have koordinaterne? Tak. Jeg tror, jeg har fundet hjem. Kasper! Jeg kan godt lide den. Tak. Har du ikke mere? Nej. Det har han lyver for dig. Puk, hvad er koordinaterne? Koordinaterne. X, det er minus 300. Der så løber jeg... Kasper, vi skal Grøn. have lavet i kisterum hurtigt som Grøn, muligt. det er ikke gerne min. lave det, Grøn, hvis det er ikke minus Ja, det er 300. Jolla, jolla. Grøn, for nu vil jeg sige det. Jeg gider ikke sige det. Hvis vi laver en spiral trappet i midten af huset. Lukas, Midten af huset. Men skal huset så ikke være en del fucking større? Lukas. Hvad? Grøn kan ikke finde hjem. Tryk koordinaterne til ham. Du kan også bare sige, jeg har 3 op. Tre. Det hjælper mig også meget. Scumbag. Puk mig Er 3 det har. minus eller plus? Grøn, Fordi jeg tror, jeg starter mine ting... Og Puk, går du stadig og finder 3? øh, Puk, prøv at komme tilbage her til, hvis du stadig går og finder 3. grøn. Skud. Og Kasper. Nevermind. det er koordinaterne, der er legit. Puk, prøv at komme herover, hvis du stadig finder 3. Vent lidt.
Jeg synes ellers, det her sted her var lidt større, før jeg forsvandt. Hvad er det her? Hvad for noget? Granit? Ja, det er også en dekorationsblok. Hej Kasper! Kasper! Kasper. Kasper! Kasper. Kasper! Kasper. Jeg springer ud fra en bro. Kasper. Hvad er Kasper? Kasper der selvmord? Kasper. Kasper. Hvad? Kasper. Gider du ikke på den? Kasper. Ja, ind i furnace, du går den rigtige vej. Please. Den solsikke der. Nej. Hvorfor er der en solsikke? Vi går han dum. Hvorfor er der en solsikke? Hvad? Sætter den lige foran mig. Kan I ikke finde noget grøn? Jeg har nok plads. Gå ind og hugge til sand der. Du må gerne få en skål af mig. Her. 1, 2, 3, 4, 5. Yay. 4 cm. Kasper, hvorhen skal jeg bare finde sand? Ja, der er noget lige derovre. Kasper, nu kan vi virkelig holde fest om natten. Oh, nej. Det er ligesom gamehuset, det der. Hashtag party all night. Nå ja, det der med Det er for længe KBS-lag. siden af Lukas. Hvad siger du? Nice. Hvad? Hvad? Ja, det der med KBS-lag, skal vi så ikke se, om vi kan gøre det i den her sommerferie. Sommerferien. Det kan vi. Det er ikke lang tid til. Nej, men hvis vi skal få det aftalt nu, Okay. så behøver vi ikke tænke over det længere jo. Altså, Der kan Grøns forældre også lige blive snakket til fornuft. ja. Jamen, altså, Hvad med Grøn og har snakket til fornuft, hvad? Grøn og hans forældres holdning til måske en gameraften i KBS. Vi har lagen. hvordan kommer det så, at... En! Prøv lige Nej. at komme med havn, det skal ikke kun være en. Hvor jeg sagde lagen. Jamen, altså, en weekend eller en uge, eller... Jeg har tænkt på 4 Det er nok dage. lidt overdrevet. Ja, Ja, en 5, uge, det er lidt 4 eller for meget. 5. Måske en skoleuge. Ja, 5 dage. 4-5 dage. Hvad skal der imellem den der? God hoved. Mellem dem her, det ved jeg ikke. Skal det bare se sådan lidt ud? Nej, Jeg ved det! Jeg ved det! Jeg ved det. Nej. Jeg ved det! Nej, du gør ej, okay. Lukas, please. Gå ned og finde noget kobbelstone til mig. Kasper er god holdet og deler alle opgaverne ud, så han behøver at lave midt selv. Ja! Jeg laver der meget, jeg står og bygger. Det er Jeg kan rigtig med ned og meget finde så kobbelstone. Ja. Jeg kan også med ned og finde kobbelstone. Puka hår. Der er den, min sjældent siger mig, det er fucking svært for kobbelstone nu. Har du en sjette sans? Ah! Kasper! Kasper! Wee. Jeg har også en sjette jern. Put mig i ovnen. Oh, fuck, hvor mange hjerner. Hvorfor bruger du så ikke nogen af dem? Jeg bruger 2 af dem. Jeg Det er åbenbart ikke nok. Jeg kan gætte jer til at vælge. Hvor mange hjerter havde du? Hvad? 6. Den i skridtet, den i Det giver jo albuen. ikke nogen mening. Jeg synes, den elbuen, den får du i maven. Den i skridtet, når det gælder firene, den i albuen, når det gælder alt andet. Alt andet, ja. Ja! Yes. Yes! Yes! Yes, jamen så. Yes. Og hvad er der en solsikke, den jeg har? Nej, Jeg ikke det. satte dig. Ja, jeg skal med hjem og tage en tur i Arsenalslyngen, eller? Hvorfor jeg har en kaffe? Ja, du kan så godt. Åh, gud. Ja. Ikke dig. Kom så. Nå, undskyld. Der hopper jeg bare ned i det her lava her. Hvorfor jeg har Men har vi lava? Jeg har fundet lava. Nej. Nej. Ej, hvor lavt, der ikke er PvP på. Nej, det er jeg glad for. Det er ikke i ovnen lige nu. Lukas, se mig. Lukas, Hvad? se mig. Kan du se mig hernede? Ja, hvad? Hold, bare luk øjnene og løb den her vej.